Jeg vil prøve at give et historisk ris af de forskningsprojekter, vi har deltaget i på Mapcentret. og så vil jeg også komme ind på nogle, nogle helt aktuelle projekter og resultater. Uh, og MapsCenter er jo et, et center ved uh, Institut for Ledelse på Aarhus Universitet, og vi arbejder med kunderelationer i fødevareindsigtige uh, kunderelationer, som der står her. Men det er vores øh, formålsparagraf her, at vi vil gerne generere noget indsigt i forbrugeradfærd, kundeadfærd med det formål at øh, levere øh, indsigt til industri og også til, til policy øh, makers, til regul øh, Hvad hedder det? offentlig regulering osv. Og, og, og det er jo klart, at sådan noget som Functional Food er jo øh, et issue også for uh, policy makers. De to folk, der arbejder mest med det i øjeblikket, det er Lisa Letin, Mirki og Violetta Stanko, og de arbejder faktisk med hver sin del af vores formålsparagraf, kan man sige, fordi Violetta hun har arbejdet med, hvordan man kan undersøge forbrugernes forståelse af det, der hedder sundhedsanprisninger. Lisa hun kigger på, hvordan de her sundhedsanprisninger, de påvirker virksomhedernes innovation, og de to personer er også relateret til to forskellige EU-projekter. Dels Klimball, som Violetta arbejder med, og Ready som Lisa arbejder med. Og det er nogle projekter, hvor der ligger en masse ressourcer, en masse artikler, og også, hvad kan man sige, mere spiselig information på, på MAP's hjemmeside. Det vil jeg vende tilbage til. Men det med det historiske Rigs der er det jo sådan, at i 2007, der kom øh, EU's sundhedsanprisningslovgivning. Og før den tid, der havde vi jo en, en situation, hvor funktionelle fødevarer var sådan set lige med det, vi lige har hørt om, nemlig spis som du plejer, at vi sørger for sundheden. Det er lidt øh, den her lifestyle branding, som vi kan høre stadigvæk, måske er den rigtige vej at gå på virksomhederne. Men øh, i forhold til forskningen, der er det jo sådan, at vi er jo nødt til at arbejde med det, som der er penge til. Og noget af det, der har været penge til, det har været at kigge på de her nye sundhedsanprisninger fra EU. Altså dels kan forbrugerne forstå dem, hvordan kan man forbedre forbrugernes forståelse af dem, og dels hvad er det for nogle samfundsmæssige konsekvenser, som de her sundhedsanprisninger har. De samfundsmæssige konsekvenser er selvfølgelig både forretnings-, og men også... Øh Folkesundhedsmæssige. Mange af jer kender måske de her øh, forskellige typer af sundhedsanprisninger, som EU opererer med. Paragraf 13 eller artikel 13, sundhedsanprisninger, function claims, som vedrører øh, den indflydelse, som en ingrediens eller en komponent har på fysiologien på kroppen, altså for eksempel at... Øh, Omega-3 kan øh, nedsætte den dårlige kolesterol. Og så har vi også de her paragraf 14 eller artikel 14 claims, som er risk reduction claims, som handler om øh, forebyggelse af bestemte sygdomme. Altså for eksempel, at omega-3 kan forebygge hjertekarsygdomme. Før 2007, der lavede vi en masse på øh, forbrugeraccept og markedsføringspraksis omkring funktionelle fødevarer i forskellige europæiske lande, fordi der var så store forskelle dengang. Også på hvordan myndighederne håndterede og regulerede markedet for funktionelle fødevarer. Og efterfølgende så har vi så primært set på det her omkring forbrugernes forståelse og på, omkring konsekvenserne for innovation, konsekvenserne for virksomhederne af de nye anprisningsregler. Og lige for at trække et par eksempler op, et eksempel på Functional Foods før, og markedsføring af Functional Foods før 2007 i Danmark. Her har vi produktet Benicol, og det er sådan en helsides annonce fra Dagbladet, hvor overskriften er, her er den censurerede sandhed om Benicol. Og så fortæller de jo så nederst, at alt det, der er streget over, det er det, man ikke har lov til at fortælle, men du kan gå ind på en hjemmeside og læse om det. Ikke? Altså, det, det var den måde, man markedsførte det på før 2007 i Danmark, altså man prøvede at omgå de der ret restriktive øh, regler, der var i Danmark. Så har jeg en anden, synes jeg lidt morsom case, hvordan det ser ud efter 2007. Vi kan se her, at der er nogen, der har ansøgt om at få vand anerkendt, fordi det øh, mennesker risikoen for dehydrering. Og det er altså en meget lang proces, der så ender med selvfølgelig, at øh, kommissionen, øh, selvfølgelig ikke indstiller det her claim øh, til godkendelse. Og det her så situationen i november 2016, altså næsten 10 år efter, at reguleringen er indført, der kan vi se, at der er øh, ja, cirka 10 procent af de ansøgte sundhedsanprisninger er blevet anerkendt. Ud af de her fysiologiske, funktionelle claims, der består hovedparten af nogle generelle claims, som alle må bruge. Altså, der eksisterer en liste med generelle claims, som alle virksomheder kan bruge. Der er nogle få af dem, der også er konkurrencebeskyttede. Som I kan se, så var der faktisk kun fire af de her konkurrencebeskyttede claims inden for paragraf 13, der blev anerkendt. Og der var kun 14 af de her risk reduction claims, der blev anerkendt. Så det er ikke voldsomt mange øh, i forhold til, hvor mange ansøgninger, der er skrevet, formentlig også i forhold til hvor mange kliniske tests, der er lavet osv., der, der har fået anerkendelse her. Efter 2007, der var det sådan, at, som jeg har sagt før, at, at vi ser på forbrugernes forståelse af sundhedsanprisninger primært op, omkring øh, konsekvenserne for, øh, for innovationen. Og i forbindelse med det sidste, så er der faktisk netop blevet øh, publiceret et, et webinar, hvor der er en masse øh, gode indlæg omkring, europæiske virksomheder syn på sundhedsanprisninger, men også nogle anvisninger på, hvordan man kommer lettere igennem den her ansøgningsproces. Det, jeg vil fortælle om her, det er en af mine kollegas mindre kvalitative undersøgelse, som er udført med henblik på at vurdere virksomhedernes holdninger til, om de her sundhedsklaim's de har gang på jord og om de er en fordel for virksomhederne ej. og der interviewer hun store virksomheder på tværs af Europa og mindre og mellemstore virksomheder og der er sådan et, et citat fra en af de store virksomheder her at sådan set er en af de måske eneste og i hvert fald mest positive udsagn i undersøgelsen at de her sundhedsclaims er nødvendige fordi det er den eneste, ved, eneste måde man kan kommunikere og sådan set uh, profitere på den forskningsindsats, man uh, har på området. På den anden side, så uh, var der rigtig mange af de her folk, der blev interviewet, der sagde, at det er meget fint, uh, at, at man har muligheden for at uh, foretage de her investeringer og ansøge hos uh, EFSA omkring anerkendelse af uh, sundhedsanprisninger. Men i virkeligheden, så står man sjældent ret meget bedre med den her uh, type sundhedsanprisninger, end hvis man bare bruger en af dem fra den generelle liste. Generelt, for at opsummere øh, Lisas undersøgelse, så blev der nævnt nogle positive øh, forhold ved de konkurrencebeskyttede claims. At man kan selvfølgelig differentiere, hvis man får det anerkendte, ikke? at man også får en generel troværdighed som virksomhed, og at man kan profilere sig på øh, sin indsats for folkesundheden videre, hvis man opnår sådan en anerkendelse. Med hensyn til innovation, så øh, er det selvfølgelig væsentligt, at man kan beskytte sin forskning og sin forretning, men den her ansøgningsproces ved EU er temmelig uoverskuelig og langsom og meget dyr. På den anden side set, så kan det være en, en investering i virksomhedens øh, langsigtede øh, forretningsstrategi. Jeg vil øh, henvise til de her to projekter, som I kan læse om på øh, MAP's hjemmeside, og der ligger en masse information på de to projekter. Der er også noget information af øh, relevans for det her emne på vores hjemmeside øh, omkring MAP's sidste konference, der handlede om wellness i fødevaresektoren, og det er sådan det, der ikke har så meget med sundhedsanprisning at gøre. Og så endelig det her webinar, jeg talte om, hvor man kan få anvisninger på, hvordan man kommer lettere igennem ansøgningsproceduren. Og også få noget information, hvis det er noget, der interesserer en, omkring konsekvenserne for folkesundheden af de her forskellige nye sundhedsanprisninger.